Vi kan lige rulle ned ad trapperne der. Skal vi ned efter Ja, den, eller? vi skal ned ad fodgængerne. Efter fodgængerne. Ikke noget med at lave en Andreas her, Andreas. Nemlig. Det sagde da noget, det der. Ja, han er vel i Hartsen. Østtyske grænse. Hallo? Ja, kan vi godt lige tage fotosession her. Fotoshoot her ved grænsepælen, se. Ja. Bundesrepublik Deutschland. Ja. Hvis vi har nogle turister der. Ja. Det var godt kørt, det der, Skov. Mange tak. Det var også sjovt, det er den stejleste trap, du har kørt ned af. Det er den stejleste trap, jeg har kørt ned af. Ja. Det var også meget stejlt, synes jeg. lidt højt, da jeg kørte ned. Ja, men du har faktisk et større hjul. Faktisk nemmere. Ja, de andre, de kommer på strækken, eller hvad? Nej, hvad er det skal sådan lavet? Er der problemer? Er du meget civiliseret, eller har du problemer? På baghjulet. Nå, Og punkteret? nu gør vi hans lange med. Ja, det kan godt... Den fik nok et snakebite ned ad trappen. Vi kan sagtens lappe den her i solen. Der er masser af plads. Står fint, godt sted. Det er okay at droppe det her. Ja. Ja, det er fedt. Prøv at se svalerne der. Spurte langs muren der. Du tænker at køre ned ad det? Nej. Det er faktisk noget af det eneste, de har, der er stejlere end Brokkens bagside. Men det er kun 2%. Han selfie den Thomas ud over. Yes. Jeg har lige trækket cyklen over til samme side, så... Ja, kom du ned over, Andreas? Nej, jeg nåede ikke at klikke i det. Det vil jeg ikke lige begynde at bøvle med det. Jeg plejer heller ikke altid at køre ned over den der, men den er frisk. Jeg har også set den nederste, den var god. Ja, den nederste, den var stejlere, ja. Nej. Nej. Der er en fin lille trap heroppe. Den skal I bare tage. Ja, den tog vi sidste år. Det var sjovere. Er I kommet ned op fra Brokken af? Nej, ikke helt op. Vi er på vej over til den. Vi tager bagsiden op, panservæg. God tur. Tak. Det plejer det at være. Men du siger, du plejer heller ikke at tage trappen altid, eller hvad? Nej. I tog den første, jeg har været med efter. Det er godt. Det kommer af vand ned over. Jeg er bedre med Ja. Ja, flat, så giver den mere Han har plads på den første tryghedsfornemmelse. om guiden. Det er altså super godt, men bare at suge det til sig. Han kører også med latexslanger. Den lige hund. Den skal jeg nok folde sammen for dig, hvis det er. Og det er det der, vi kommer fra? Nå. Okay. Det er ikke brugt. Det er brugt. Nej, det er brugt, det der. Det er den der med spidsen. Har du nogen anden slange? Det er brugt, det der, fordi vi kommer på siden. Når du har lappet den en gang. På den side, og det var det ikke mig, der gjorde det. Nå. Jeg har godt hørt, de kan lappes. Jeg har ikke lappet dem selv.